Med en drikker-alkolås i bilen forhindrer man, at den berusede fører kan starte køretøjet. Filmen gennemgår de få enkle trin, der er nødvendige for, at du kan anvende din Interlock 7000. For at starte køretøjet sættes nøglen i tændingslåsen og drejes til tændingspositionen. Når Interlock 7000 bipper og den blå lampe blinker, skal man afgive en åndeprøve. Tag alkolåsen ud af holderen og sæt mundstykket på. Sørg for, at mundstykket er sat rigtigt på og sidder helt tæt ind mod håndsættet. Før testen skal du tage en dyb indånding og blæse roligt og jævnt til den blå lampe lyser. Under testen tager alkolåsen flere prøver, og du vil derfor høre 3 klik. Det sker for at skille mundalkohol fra reel beruselse. Hvis alkoholkoncentrationen er under grænsen, vil displayet vise test OK. Derpå vises beskeden fri start, og et nedtællingsur viser den tid, der er tilbage til at starte køretøjet i. Du kan nu starte motoren. Hvis en åndeprøve ikke er afgivet korrekt, vil drikker Interlock 7000 give en vejledning på displayet. Hvis du har blæst for hårdt eller for let, vil alkolåsen bede om en ny test. Bekræft disse beskeder ved at trykke på OK. Klar til test, venligst blæs, vises herefter, når det er tid til at blæse igen. Hvis test ikke OK vises, er grænsen for alkoholkoncentrationen overskredet. Køretøjet kan ikke startes. Dette efterfølges af beskeden næste test. Et nedtællingsur viser, hvor længe du skal vente, før du kan blæse igen. Når du slukker motoren, påbegyndes en fristartstid. Displayet vil vise fri start, samt den resterende tid til rådighed til at genstarte køretøjet i. I denne periode vil du kunne starte motoren igen, uden at foretage en ny test. For din sikkerheds skyld har Interlock 7000 en funktion, som opdager, hvis alkoholen ikke kommer fra blodet, og gemmer disse målinger i loggen som mundalkohol, for at der ikke senere skal opstå diskussioner om årsagen til en underkendt test. Vær opmærksom på, at man ikke bør spise eller drikke umiddelbart før en åndeprøve. Mange madvarer indeholder rester af alkohol, som registreres af alkolåsen. Husk aldrig at rengøre alkolåsen med spritholdige rengøringsmidler, og opbevar ikke sprinklervæske i køretøjet. Drikker Interlock 7000 fortæller selv, når serviceintervallet er udløbet og nyt eftersyn skal foretages. Det kan udføres på et hvert serviceværksted, der er autoriseret til at udføre service på drikker Interlock. Alkolåsen opfylder kravene i de nyeste og skrappeste europæiske standarder for alkolåse. De stiller højere krav til brugervenlighed og driftssikkerhed, så du trygt kan stole på din alkolås. Drikker Interlock 7000 er resultatet af vores mangeårige erfaringer inden for måling af alkohol i udåndingsluft, både inden for sundhedsvæsenet og et stort antal politimyndigheder verden over. Når du installerer en drikker Interlock 7000, bidrager du aktivt til at undgå alkoholbetingede ulykker, hvilket forbedrer sikkerheden for alle trafikanter. Drikker Interlock 7000. Klar, når du er klar.